Velkommen til JJ's køkken. I dag skal vi vise jer, hvordan man laver leverpostej. Man starter med at tage en skål og putte noget mælk op i. Derefter noget salt. Og så er vi klar til at gå. Og så skal den ind i ovnen i 20 minutter. Jeg tror, det er færdigt, Joe. Nej, hva'? Og sådan laver man løbsteg. Jamen, så har vi fået lavet løbsteg, og Johan? Det er første af dagen. Ja, det er. Tillykke. Vi skal se, om man kan spise løbstegen først her. Og hvis man tager en tår vand, så har man tabt. Har man spist løbstegen op først, får man lov til at give den anden en hårdkur med. Kajsalat. Det væsker sådan. Jeg lugter til sådan noget hundemad. Da jeg sad sådan 10 år, jeg tænkte, min 17 års fødselsdag, der havde jeg ikke set det her komme. 3 3 2 1 Nu. Hold nu op, hvor du ligger. Fuck, du er klar. Bulldog sådan. Au. Der er 350 gram i den her. Nej, nu er det her. Kom nu. Hej, mor. Må du smage, mor? Så kører vi. Nu spørger jeg, hvad skal du den spand af? Det er rigtigt. Det er sødt. Leveren. På huden. Ja. Vil I sætte asia ovenpå? Ej, hvor er det ulækkert det der. Ej, jeg gider ikke, når laver på bare. Men sådan lidt skive asia ovenpå, så tror jeg godt, det er ude. Slices af asia ovenpå. Hvorfor er det ikke genkendt til ovenpå? Men jeg vil så sige, hvis der var asia ovenpå, og sådan nogle store slice. Du skal finde asia, så hvad? Hvad er det? Hvorfor er den sort? Du skal ikke lege med maden. Jeg vil hellere pisse end igen. Hvad er det, der er sådan et pressebillede der? Det her, det er bare sådan en pej. Det her. Ja. Jeg er god nok. Vi har en æsje! Mor, må du ikke have en bløde løbsteg? Men æsje, det er ikke mye, vi kan have æsje. Skal I have en æsje? Det er kun med hans håndbord, som rækker der er rig. Sat. Spis en pølse med dig. Åh, hvor du lækker, mand! Jeg kunne ikke løse. Der var den! Det er sgu. Nej! Hvorfor er det sådan, at skænke ville gøre det bedre? Skænke! Skal vi se 2 bedre sådan en kop? Skal vi se 2 bedre sådan en kop, men det bliver løbet dig? Okay, 2 bedre sådan en kop. Okay. Jeg er ikke af det. Skal vi se en længere til? Jeg sværger, at jeg æder det her. Hvorfor ser det så uheldigt ud? Er det andet? Den er ikke bedre for dig selv. Hvorfor? Ja. Det kan godt være, at Johan kan spise mest af det klamme. Ikke også? Men hvis vi tager sådan en frøderen til. Bacon. Det næste, JJ's køkken, det bliver med bacon. Leverpostej! Hvorfor spiser du så fucking meget af det? Okay, leverpostej ligger en dårlig bund i bæret. Ej, jeg er brændende! Hvorfor græder du? Ej, hvor det stinker, mand!
450 gram leverdreng. Jeg har vist et bræk. Og vi har en i damer og herrer. Vinderen er Johan Lundberg! Jeg tabte simpelthen, da jeg hoppede i Fakta-tøjet, fordi det ikke kan være den tøj, jeg skal til at stikke af Kai. Ej, hvor er det ulækkert! Fuck, det lugter! Gå og rejse nu. Fuck, det lugter! Fuck, det lugter! Ej, hvor er jeg op to år, jeg spiste 350 gram leverpostej nu. Fuck, det lugter! Jeg kan mærke, at den er på. Jeg kommer til at lugte i flere dage, vil jeg sige. Det var alt, hvad vi havde for jer i dette afsnit af JJ's Køkken. Så med næste gang, hvor vi spiser bacon, og så er der kun én ting at sige. Glemmer jeg dig.